Jeg hedder Nikolaj Grav. Jeg er lige fyldt 18 år og bor i Frederikshavn oppe i Nordjylland. Palm Beach. Igennem den her sommerperiode, der har jeg deltaget i et stævne på Sylt, der hedder Sylt Flint Surf Cup. Jeg var dernede sammen med min gode ven Rasmus Øgelund, og vi havde det super sjovt, og vi hyggede os. Dernede der mødte vi Sebastian Kornum, som vi begge to har et rigtig godt forhold til. Vi er alle tre gået på Vinø Efterskole og kender hinanden ret godt. Vi tog derned i min bil, mig og Rasmus. Og så har vi en kammerat, der hedder Niklas, som er vores tolk og chauffør. Han kørte os rundt til de forskellige steder inde på Sylt, og vi hyggede os rigtig meget. Jeg fik en 17. plads, som jeg ikke var helt tilfreds med. Jeg kom for sent til mit heat, da jeg ikke fatter et ord tysk. Og de der kommentatorer, de snakkede tysk, så jeg kunne rigtig bruge det ned. Jeg fik sat et front loop og et Spock 540 på landet, som jeg egentlig var ganske tilfreds med. Det er ret svært forhold nede på Sylt, så det var jeg egentlig glad nok for. I den her sæson der har jeg deltaget i alle samtlige ranglistestævner. Jeg deltog i Kikmøllerstævnet, som blev rykket til Kræk og blev sejlet freestyle, hvor jeg fik en 3. plads, og det var ikke lige mine dage og ikke mine forhold. Så jeg endte desværre med en 3. plads og en flot 1. plads til Rasmus Øgelund. Vi gjorde det rigtig godt. Så har jeg været i Kjul til det stævne, som var rigtig dårlige forhold. Det er virkelig Kjul fra den dårlige side af. Jeg har aldrig sejlet i Kjul i så dårlige forhold før. Det var stik pålandsvind og 6-7 meter i sekundet, maks 9 meter i sekundet i boost. Og vi fik lige sejlet en A-række igennem søndag formiddag, men vi fik sejlet lidt en junior, og det endte med, at mig og Rasmus Øgelund vi fik en del 1. plads. Derudover sejlede vi en super session, som alle deltog i, stort set. Alle juniorer, alle seniorer, alle A-sejlere osv., hvor jeg var så heldig at vinde. Den vandt jeg med en one-handed på landet, Spock 540, som jeg var rigtig meget kog på og rigtig fed. Og den var jeg så heldig, at dommerne så, selvom jeg var et stykke ned ad stranden. Og der var jeg så heldig, at jeg løb afsted med en Quicksilver våddragt. Danmarksmesterskabet i år regner jeg lige pt. Med ikke at deltage i, desværre. Jeg har vredet min ankel, så jeg står lige i øjeblikket med et par krykker og et hævet fod. Så det ser ikke ud til, at jeg kommer til at deltage, men jeg har ellers sat sig rigtig meget på at vinde DM i år i U19 juniorrækken. Det er jeg stort set trænet til hele året. Jeg sejler rigtig meget i Kjul og i Hirtals. Rigtig mange gange. Hver gang der stort set er blæst på vest, har jeg fået lukket min far til at køre mig derop. Og så når jeg endelig står med mit kørekort på hånden og er klar, så vrider man fod i en fodboldkamp, og det er selvfølgelig ærgerligt. Men jeg satser på at måske lige kan få sejlet et par enkelte heats. Selvfølgelig ikke, jeg kan selvfølgelig ikke gøre mit bedste med en smadret fod, men jeg satser på at kan få nogle gode resultater alligevel. I den her sæson har jeg besluttet mig at droppe freestyle. Jeg har sejlet en del freestyle i foråret og faktisk haft nogle rigtig gode dage og nogle rigtig gode nye moves, jeg har fået sat, men jeg synes simpelthen, det bliver for kedeligt. Og jeg sejler kun freestyle her i mit homespot i Frederikshavn, og det er sgu sjældent, det forholdene er til det. Plus at jeg sejler alene, og det er ikke specielt fedt. Så jeg valgte derfor at sælge mit freestyleboard og købe en bil, som jeg står med nu, en VW Transporter, som kører rigtig godt og er rigtig fed. Så jeg står til at kan køre til Kjul hver dag, hvis det er det, jeg vil. Og derfor satser jeg også 100% på Wave. Og helt sikkert
de næste par år, så satser jeg også helt sikkert på wave, og hvis jeg får muligheden for at få arbejde og nogle penge, så regner jeg også med at få et freestyle-klæde hjemme i hus. Mine største konkurrenter i Danmark lige pt. Det er helt sikkert Rasmus Øgelund, som er rigtig talentfuld. Han bor nede på Sydfyn, som har rigtig gode forhold til freestyle, og der er rigtig meget vind. Bare falder tit. Og han er rigtig dygtig. I wave der er jeg også meget ops på Rasmus, fordi han har et stort talent, og han ser rigtig meget surfing, som jeg gør, så han lærer sgu en masse. Indover, altså, selvom han ikke sejler ret tit wave, så er han faktisk rigtig hård til det. Min formel for de næste 5 år, det er helt sikkert at nå at toppe med dansk windsurfing i A-klasse. Jeg har lige fået et nyt sponsorat, som hedder Fox, som sponsorerer mig med tøj, så jeg skal udføre branding ud til alle stævner osv.